Ja, jeg står her med Morten Madsen nede i træningshallen her i Hamborg. Og Morten, tillykke med, at du lige er blevet far. Det er jo det må have været en god sidste uge, du har haft. Det har det her. Den har været helt fantastisk. Godt nok mistede jeg kampen fredag, men det var det værd, når nu den lille pige kom. Så det har været en fantastisk uge. Det er dejligt. Nu når man kigger på dansk klubhockey og tysk klubhockey, der er en vis forskel, selvom de to landshold er rimelig ens. Hvad er det, der gør forskellen på klubhockeyen? Jeg tror først og fremmest, at der er mere økonomi hernede. Klubberne har lidt flere penge at lege med, og derved også få de flere udlændinge og få de flere bedre spillere. Så det er vel nok der, jeg synes måske, at dansk ungdomsishockey er bedre end tysk ungdomsishockey. Der jeg tror også, at landsholdsniveauet er meget lige, men jeg tror, der er vi godt med. Men jeg vil sige, at økonomi er nok den største del i det. Nu er Hamborg, de ligger lige sådan i den nedre del af midten, og målet er selvfølgelig at komme i slutspillet, men hvad kan man forvente på den lange bane? Hvad er Hamborgs mål? Vores mål i år er at vinde. Det har vi holdet til. Vi har fået en lidt op- og nedstart, hvilket vi har haft de sidste mange år efterhånden. Men lige så snart vi begynder at finde spillet, så tror jeg også, at vi begynder at krybe op i tabellen, og er der, hvor vi skal være. Men vores mål er helt klart at vinde. Nu er der 52 kampe i grundserien, og så mulighed for 8-delsfinaler, og så hele vejen. Synes du, det er et passende antal kampe, eller er det for mange? Nej, det synes jeg er et fint antal. Det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Jeg synes, det er et fint antal, det er det. Og hvis vi bevæger os videre over mod landsholdet. Landsholdet har jo overlevet 13 gange i den bedste gruppe, og hvad betyder det for et lille land som Danmark, og kan blive ved med at være med blandt de store? Det betyder alt jo. Det betyder jo, at dansk ishockey fortsat lever. Som vi snakkede om tidligere, klubhockey er måske ikke så godt kørende rent økonomisk, men hvis vi gør det godt på landsholdet, så kan det være, at der kommer flere sponsorer og flere tilskuere og sådan nogle ting. Så det er alt inden for dansk ishockey, at landsholdet gør det godt. Og det er utrolig vigtighed selvfølgelig for dansk ishockey at blive i den bedste gruppe. Tror du, vi virkelig kan blive ved med det? Det vil jeg håbe. Vi har masser af dygtige unge spillere, som er på vej opad, og vi har jeg ved ikke, hvor mange der er, 6 eller 7 spillere i NHL lige nu. Så altså, vi har talentet, og vi har spillerne til det, så det tror jeg helt sikkert. Men i modsætning til mange andre lande, så er vi jo meget afhængige af vores NHL-spillere. Kan det komme til at afhænge af succes og fiasko, mange får med dem? Det kan det godt, ja. Men nu ved jeg ikke lige, vi fik ikke så mange med sidste år, der klarede vi den alligevel. Altså, det er også, det gælder jo om, at det hold, vi stiller med også, selvom det er et godt hold på papiret, kan spille sammen, og det synes jeg alle over, vi har bevist, så NHL-spillere eller ej, vi dem, som er der, skal stadig klare skærne. Nu når vi er i udlandet nu, forskellen på tysk og svensk ishockey, du har jo været begge steder, hvor ser du den? Jeg synes, svensk ishockey er måske mere disciplineret. Her er det lidt mere frem og tilbage, op og ned, og lidt mere til Hawaii-hockey, som hvis man kan sige det sådan. I Sverige har du som regel 4 rigtig gode kæder. Her har du, på de bedste hold har vi 4 gode kæder, det har vi. Hvis du lidt længere nede i tabellen, så er der måske, hvis du folkene får en skade, så er der ikke så meget at flytte op med, som der er i Sverige. I Sverige har du også gode juniororganisationer, som hele tiden, hvor du hele tiden kan få unge, dygtige spillere med op. Det har du ikke rigtig her. Og hvis vi nu vender hjem af igen, hvilke to danske hold tror du ender i finalen, og hvem bliver dansk mester? Jamen, jeg håber altid, at Rødovre bliver dansk mester, så jeg må sige Rødovre. Og så tror jeg, at de tager SønderjyskE i finalen i år. Godt. Jamen, held og lykke med det hele hernede, og tak for det. Ja, tak.